Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Nu skal jeg vise jer noget rigtig smart. Det er GeoGearløs-agtigt, og det er virkelig lækkert samtidig. Rigtig meget garn i dag, det køber man jo på fed, som ikke er spundet op på nøgler. Og så skal man jo enten have manden eller spisestolen i gang til at holde garnet, når vi skal have nøglet over, så vi kan strikke af det. Men der er faktisk nogle super smarte løsninger her. Der er en garnvinder og et krydsnøgleapparat. Det her det kommer fra Nitpro. Nitpro, som er et indisk firma, der producerer lækre strikkematerialer. Og det er lavet i Nitpros kendte lakerede birketræskvalitet, så det har en blød og lækker overflade. Og det samme gælder herovre på krydsnøgleapparatet. Krydsnøgleapparatet er bygget op med sådan et lod og med en elastik, og det giver altså et fuldstændig ensartet forløb, når vi drejer rundt på skiven her. Krydsnøgleapparatet kan sættes op, om man er højre eller venstrehåndet, så kan det endevendes, så det kan bruges til både højre og venstre hånd. Men lad os prøve at se, hvordan det fungerer. Her har jeg sådan en lækker Wally Tweed fra Rowan, jeg skal til at strikke en lille cardigan i. Og så er første skridt jo at få nøglerne vundet op. Og de ligger her på de her store fed. Sådan her. Så skal vi have sat det over på garnvinderen. Sådan her. Jeg spænder den, løfter den op her. Den glider let op af den her lakerede birketræstang. Så har jeg spændt garnvinderen op, så garnet sidder pænt stramt herpå. Og så er der jo lige et par snore, vi skal have gjort fri, som holder fedet her. Der havde vi en starttråd, og denne her var bare til at holde med. Så vi fanger her vores starttråd, og så skal vi lige have den tur ind igennem spiralen her. Sådan her. Og så over på tværs i den slis, der er heroppe i toppen af træstykket her. Sådan. Og så er vi altså klar til at vinde op. Og så skal vi simpelthen bare finde et roligt tempo. Ensartet tempo. Om vi kører højre eller venstre om, er sådan set ligegyldigt. Og det er fuldstændig støjfri. Der er ikke noget, der rasler eller larmer. Det er en meget fin og lækker fornemmelse. Og så går det ellers bare derudad. Hvis vi lige undervejs kan se, hvordan nøglet kommer til at se ud, så bliver det altså helt fint lagt op her, så vi får et nøgle, der er nemt at arbejde med. Vi kører på. Så nærmer vi os afslutningen. Det har været en ren fornøjelse at vinde det her nøgle op. Og det kører bare fint og glat. Bum. Så har vi her et fint nøgle. Så skal vi så have nøglet trukket op her. Og jeg tager lige fat i min startsnor. Sådan her. Og så har jeg nu et super fint nøgle. Og en anden ting, der er rigtig dejligt, det er, at jeg nemt kan få fat i min tråd indenfra, hvis jeg vil strikke inden for nøgle. Det kan jeg selv rigtig godt lide, så jeg ikke har et nøgle, der hopper og danser, når jeg strikker. Så rigtig fint vundet op, og en fornøjelse at bruge med sådan et lækkert værktøj. Det man lige skal huske, når man så er færdig med at bruge sit krydsnøgleapparat, og man skal have det pakket ned, det er, at man skal afmontere elastikken. For elastikken skal ikke stå og være spændt i lang tid, inden vi næste gang skal binde vores garn op. Så elastikken skal lige afmonteres, så den får lov at ligge i slap tilstand. Så endnu en gang er det bare at sige, lækkert værktøj gør lysten endnu større til at lave noget spændende.